Er du en god leder? Kan du lede både med hjerte, krop og hoved? Eller er det noget, du overhovedet tænker over? Ja, det er ikke nemt at lede andre. Der er skrevet rigtig meget om ledelse igennem tiderne fra mange forskellige vinkler. Og der findes godt nok ikke et entydigt svar eller en rigtig måde at gøre tingene på, fordi vi er jo forskellige. Jeg kender en leder, som er begyndt at forstå det. Han plejer egentlig at starte de ugenlige statusmøder op med bemærkningen: Nå, har I det godt? Nu skal jeg nok få ødelagt jeres weekend. Lad os se på salgstallene. Han synes selv, at det var vigtigt, at folk fik det råt for usøde. Men han fik dog den feedback fra nogle af medarbejderne, at de synes det var totalt demotiverende at høre på uge efter uge. Men han var en klog mand, så det tog han til efterretning og besluttede at spørge medarbejderne, hvordan de egentlig helst vil have serveret tingene. Og det kom der faktisk en god og varieret dialog ud af. Ja, vi er meget forskellige. I enagrammet arbejdes der med 9 forskellige måder at være i verden på, altså 9 forskellige måder at ville ledes på, men det er der jo ikke nogen leder, der kan. Men enagrammet kan dog anvise nogle værktøjer, som kan hjælpe lederen lidt på vej. I enagrammet arbejdes der meget i trekanter, og en af disse arbejder med de 3 centre eller intelligenser, og det er så krop, hoved og hjerte. Altså nogle handler først, andre føler først, og andre igen tænker først. Hvis du som leder forstår at kommunikere til de her 3 fokusområder, så kan du egentlig møde ca. 80% af dine medarbejdere. Vi kan inddele ledelse i 3 dele. Vi har den operationelle, altså som er typisk for produktionsvirksomheder, som det taler mest til kroppen, fordi der bliver handlet. Relationel, det er typisk for kundeservice og omsorg, og det taler mest til hjertet. Så er det strategisk, altså det er typisk videnstunge virksomheder, som taler mest til hovedet. Sådan her kan du prøve at overveje at kommunikere med kropstyperne. Vær direkte. Lav en handlingsplan med step by step. Mål og deadlines er motiverende. Hvis der er et problem, så fortæl, hvad der skal gøres. Husk at være meget konkret og praktisk. Hovedtyperne de kan altså bedst lide at forholde sig til det, du siger på den her måde. Husk agenda og forberedelsestid med møder. Lad dem selv komme med forslag til forbedringer. Giv dem alle informationer. Det kan de sagtens håndtere, og de vil opfatte det som en tillidserklæring. Giv dem anerkendelse for deres kompetence, og vis, at du har tillid til dem og deres evner. Og så endelig, hvordan fungerer det så bedst for hjertetyperne? De elsker, at du giver dem personlig opmærksomhed og bliver derved mere effektive. Giv dem en ærlig kompliment, før du kommer med kritik. Vær til stede og hold fokus på det, I taler om. De sætter pris på, at du også interesserer dig for deres privatliv. De er egentlig dårlige til at bede om hjælp, så husk at spørge, om de har brug for hjælp. Det kan selvfølgelig godt være, at du tænker, at det er meget simplificeret. Men nogle gange så er det måske bedre at keep it simple, for at du kan være i det og huske det. Men fortsat rigtig god arbejdsdag.